Mit navn er Sinan Boudini, og jeg er markedschef for Google. Jeg befinder mig lige nu i New York på Times Square, som er en af de største byer i verden. Det er her, al globaliseringen startede. Det er her, alt bliver spredt ud i hele verden. Times Square er også en af de mest multikulturelle byer. Der findes så mange forskellige kulturer her, at man ikke kan forestille sig det. Udover det, så er Times Square også det finansielle hovedkontor. Alle firmaer har deres hovedsæde her. Alle vores konkurrenter, Yahoo, Microsoft, alle dem vi altid kæmper mod, de befinder os faktisk nogle kilometer eller nogle par meter fra os. Og nu vil jeg så skifte over til min gode ven, eller min gode kollega, som er i Japan. Jeg arbejder sammen med ham ret tit. Han hedder Simon Wałczak, er lidt polakker, og han arbejder også i Google tiden. Hej, jeg hedder Simon Wałczak, og jeg befinder mig lige nu i Tokyo, i de gode omgivelser. Og jeg arbejder sammen med Yasin, der også arbejder for Google. Vi begge to arbejder for Google. Han arbejder inden for marketing, og jeg arbejder lidt mere inden for økonomi og salg og potentiale. Og selvom han er i USA, og jeg er her, så arbejder vi sammen. Det er en stor multinational virksomhed, hvor vi arbejder sammen på godt og ondt på forskellige lande. Og sådan, grunden til at jeg befinder mig her, det er på grund af, at der er stor potentiale i Japan. Det er et land, hvor der er en kæmpe stor boost her de sidste årtier, hvor det går rigtig godt, og hvor vi ligesom kan se, at der kan skabes noget her. Og ja, der kom Darth Vader skulle lige gående. Ja, det er sådan en kongres med en masse forskellige mennesker, og jeg vil bare sige, at nu skal vi over til min gode ven Nikolaj Vukcevic, der står et eller andet sted nordpå. Det får I at se. Mit navn er Nikolaj Vukcevic. Jeg er fra Bosnien. Min præcise placering lige nu vides ikke, da jeg står et sted på Svalbard, lidt nord for Norge i det nordatlantiske hav. Vi er en række professorer, som er her for at måle isens tykkelse, da den er faldet drastisk de seneste 2 årtier. Globalisering har sat sit tydelige aftryk her, fordi rederierne er begyndt at sejle nord om Asien i stedet for syd om Afrika. Det er en økonomisk gevinst, men desværre ikke klimatisk, da isen forsvinder hurtigere end forudsagt. Det her er, hvad der sker med naturen lige nu.